Jeg hedder Alexander, og jeg er 24 år. Jeg kiggede på, havde mit grundforløb på Nørrebro, Next, og jeg skal have mit hovedforløb ude i Gladsaxe. Altså, for at være ærlig, så vidste jeg ikke, hvad jeg ellers skulle lave lige der. Og så gik jeg ud på skolen, faktisk under en anden uddannelse, og så jeg, at det var ikke noget for mig. Men så gik jeg og så på malerne, og syntes, det så rigtig spændende ud, det de lavede. Og så prøvede jeg det af, og så endte med, at jeg blev rigtig glad for det, og jeg har altid været et ordensmenneske. Jeg kan godt lide at rydde op og lide at se, at tingene står pænt. Så det giver mig sådan en stor tilfredshed at se, når tingene står færdige. En god dag for mig, det er, når jeg får lov til at starte på et nyt projekt, og jeg får lov til at se det projekt skride fremad, og jeg kan ligesom gå og planlægge, hvordan det skal blive fremover. Og jeg kan se, hvordan det kommer til at slutte af, sådan så jeg går og laver mig sådan et mentalt billede af, hvad vi skal arbejde med det kommende stykke tid. Det er en god dag for mig. Der har måske ikke været så mange overraskelser, vil jeg sige, men altså, man bliver selvfølgelig altid lidt overrasket over, at det er lidt hårdt, men det er hårdt på sådan en god måde, hvor man er glad, når man kommer hjem. Så der har måske ikke været så mange overraskelser, i hvert fald ikke nogen dårlige overraskelser. Det kan jeg helt sikkert. Det er et virkelig fedt fag. Fordi det, jeg synes, der er fedt i det, det er så gammeldags. Altså, det er jo at være maler nu, det er jo lidt det samme som at være maler for altså, mange hundrede år siden. Altså, det er gammelt håndværk, der er fedt, og altså, man får lov til at arbejde med kroppen, og ja, får lov til at se sig selv, og se, hvad man selv kan have i stand til. Nu kendte jeg Niels lidt i forvejen igennem en, så der ringede jeg til ham og spurgte, om han var interesseret i mig, og det var han. Han kom så godt nok ind og så, hvad jeg lavede på skolen et par gange, for at se, om han ligesom, om han var interesseret i mig som elev. Og det var han. Men det var også en virkelig stor motivation at skynde sig, inden man starter på uddannelsen og faktisk kontakter nogen, synes jeg. Fordi så når du går undervejs, så er man meget motiveret til at lave et rigtig flot stykke arbejde, fordi man ved, der kommer en, der skal se det. Altså et godt råd, det er bare at kaste sig ud i det, og så altså lige så snart man starter, så er det bare om at forsøge en masse praktikpladser og ikke vente med det. Det er det bedste råd, jeg har. Jamen altså, jeg vil gerne bruge min uddannelse til at måske en dag starte mit eget. Og ja, og så bare få skubbet nogle grænser. Og det så er det også bare fedt at komme ud steder. Vi kommer ud så mange forskellige steder. Og så er det jo fedt at igennem ens arbejde kunne komme ud og opleve lidt af Danmark, kan man sige. Kommer meget rundt.